Nu går året på held, og dermed er det også afslutningen på min første valgperiode som Københavns overborgmester. Jeg er rigtig glad for, at året sluttede med, at jeg blev genvalgt som overborgmester for København. Jeg er rigtig stolt og glad for at stå i spidsen for København de næste 4 år. Kampen for, at København også i virkelighedens verden skal være en by for alle, det er det, der ligger mit hjerte nærmest. Vi skal sørge for, at København har billige boliger, så alle, der har lyst til at bo i København, også har mulighed for det. Vi skal sørge for, at der er praktikpladser. Vi skal sørge for, at der skabes job til alle de mange unge, som får deres uddannelse her i vores by. Nu står julen for døren. Det gør den også for Jane og jeg og vores familie. Jeg glæder mig rigtig meget til, at den her sidste arbejdsdag på Rådhuset kommer til ende, for så skal jeg afsted med Jane ned i vores sommerhus nede ved Skælskør, hvor vi skal fejre julen. Der skal vi fejre den på helt traditionel vis med familie, og jeg glæder mig rigtig meget til i år at være sammen med vores lille barnebarn, som blev et år her for en lille måneds tid siden. Så skal vi der have en jul, hvor vi får and og flæskesteg og risalemang og danser om juletræet, og sådan som det nu hører sig til i rigtig mange familier. Så glæder jeg mig til at komme tilbage og starte et nyt arbejdsår i januar måned. Glæder mig over alle jer, der følger mig her på Facebook og på Twitter. Håber, I vil give mig rigtig mange gode råd også i det nye år. Rigtig glædelig jul og godt nytår.